Nu skal vi kigge lidt på selve indstillingerne på den her cykel. Vi har jo TFT-skærmen her, og der har vi multihjulet og menuknappen over på venstre side af styret. Og hvis jeg trykker ned på menuknappen, så kommer vi ind i hovedmenuen. Så tager du multihjulet over på venstre side med tommelfingeren, der kan du så vippe til højre og til venstre selvfølgelig også. Jeg vipper til højre hele vejen over til indstillinger, og så trykker jeg ned på menuknappen for at gå ind i indstillingerne. Her der kan vi rulle op i den, der hedder Assist. Den cykel, jeg står med her, skal jeg lige huske at sige, det er en BMW 1300 GS'er, og den har altså fuldt udstyr. Så den her, den har nogle flere indstillinger, man kan stå og rode lidt med i forhold til, hvis det nu havde været en standard cykel. Men menuen her, der ruller du op og ned på multihjulet for at finde det, du gerne vil gå ind i, og så vipper du til højre for at vælge det og gå længere ind. Hvis det er, du gerne vil gå tilbage, så vipper du multihjulet til venstre. Vi går ind i Assist, som er alle de her forskellige assistenter, som nu sidder på selve cyklen. Her der kan vi gå ind i selve affedringen, og i og med det her det er den helt nye type affedring, så kan vi faktisk gå ind og sige, hvordan affedringen den skal være på den her cykel. Når det er, vi er færdige med at rode med indstillingen her, så vipper vi til venstre, og så kommer vi ud igen. Vi vipper til venstre for at gå tilbage til alle de andre assistenter. Så kan vi rulle ned til fartpiloten, det er den, der hedder Cruise Control. Så vipper vi ind til højre her. Lige på den her cykel, der har den altså en afstandsmåler, og det er det, der hedder ACC. Det vil sige, det er en aktiv fartpilot, hvor den måler afstanden op til forankørende. Som I kan se her, så er der et lille flueben ind i, og hvis jeg vipper til højre her, så slår jeg den simpelthen fra. Når jeg har slået afstandssensoren fra på fartpiloten her, så er det altså en almindelig fartpilot, en almindelig elektronisk fartpilot, så den bremser altså ikke, når du kommer op til forankørende. Jeg synes jo, det er meget rart, at den bremser, hvis det er at komme for tæt på forankørende, så jeg slår sådan lige til igen her ved at vippe til højre med multihjul. Den her indstilling, der hedder ACC karakter, det er, hvordan motorcyklen den skal accelerere, når det er, at man for eksempel kører forbi en man har kørt bagved, hvor cyklen den har bremset ned. Lad os sige, at fartpiloten her den står til 90, og du kører bag en, der kører 70. Når du kører ud ved siden af ham, så finder cyklen ud af, at nu er der ikke noget foran dig, og så accelererer den. Her der kan vi altså vælge, om det skal være en komfortabel acceleration, eller om det skal være en dynamisk acceleration. Hvis jeg vipper til højre her, så har jeg valgt en dynamisk acceleration. Jeg vipper lige til venstre, så kan vi komme ud igen her. Og det vil sige, at når afstandsmåleren indikerer, at nu er der ikke noget henne foran mig, så begynder den at accelerere hårdere og hurtigere op til den fart, den nu er indstillet til. Men det er nu meget rart med en komfortabel acceleration, så den vælger vi. Og så går vi ellers ud igen her. Så er der også det, der hedder frontkollisionsadvarsel. Herinde der kan vi altså gå ind og sige, om den skal være meget tidlig, midt imellem, eller om det skal være sent, eller om den skal være slået helt fra. Lige på den her cykel, når den har den her feature, så synes jeg, det er meget rart lige at have på. Så vi lader den stå på medium. Og som sagt her, der kan du både sige, om den skal hjælpe dig med at bremse, når det er, at du kommer op, til noget, der er forankørende, som kører langsommere, eller om den skal give en advarsel. Vi kommer ud igen her, og så går vi ned til det, der hedder LCW, som er kollisionssensoren bagud og til siderne. Her der står den bare på at være på. Du kan også sætte den til i en nødstilfælde, at den virkelig kun siger noget der. På den her cykel der har den nogle små indikatorer i sidespejlene, som indikerer, hvis det er, der er nogen i den blinde vinkel. Men den her feature det er altså kun en, der er på en 1300 GS'er lige i øjeblikket. Du kan som sagt også slå den fra, hvis det er det, man gerne vil. Men det er som sagt en sikkerhedsforanstaltning, så jeg synes, det er en meget god ting lige at på. Vi går ud igen, og så går vi ned til HSC Pro. Og HSC, det er Heel Start Assistenten. Det er den her funktion, der gør, at når du trykker bremsen hårdt ind, enten på grebet eller på fodbremsen, jamen så holder motorcyklen faktisk på bremsen indtil, at du sætter i gang og kører afsted. Eller at du aktiverer bremsen hårdt en gang mere. Når det er, at den står i manuel her, så skal du selv aktivere den. Det gør du som sagt med enten håndbremsegrebet eller fodbremsen. Og ellers så kan du sætte den til auto. Hvis det er, at vi sætter den til auto her, så gør cyklen det, at når den registrerer en lille bitte hældning, jamen så slår den helstarten på. Der vil være et lille ikon. Der vil være et lille ikon op på selve skærmen, som indikerer, at det er slået på, og så skal du bare give den lidt mere gas, når du skal sætte afsted, eller trykke bremsen hårdt ind, inden at du sætter i gang. Så slår den det fra. Vi sætter den tilbage på manuel her.
Det er ikke alle, der er fan af auto. Og som sagt, hvad du gør med din cykel, det er helt op til dig. Det her, det er bare nogle af de forskellige assistenter, man så kan pille lidt med.